Hej og velkommen til Testen Ting. I dag skal vi teste vakuumsileren. Lad os se, hvad pakken indeholder. Vi har selve vakuumsileren. Det ser sådan her ud. Vakuumposer. Og så har vi en manual. Så lad os komme i gang og se, hvordan det virker. Jeg har skåret nogle æbler ud i nogle skiver, og så har jeg lagt dem ned i posen. Man lukker så heroppe. Og så lægger man den med ventilen opad, som er det her mærke. Så tager man maskinen, propper ned på ventilen, og så tænder man for den. Så har vi en pose æbler, der kan holde sig friske. Og den kan selvfølgelig bruges til andre fødevarer, som f.eks. pølser. Så kan jeg også få frisk pølse i næste uge.